jeg hedder Christian, jeg kommer fra Flexleasing-car. I dag vil jeg snakke lidt omkring splitleasing. Kører du mange erhvervsmæssige kilometer, en 70-80% erhvervsmæssigt, og måske en 20-30% privat, jamen, så kan det måske være en fordel for dig at lave en splitleasing-kontrakt. I en splitleasing-kontrakt laver du 2 kontrakter. En til den erhvervsmæssige kørsel, og en til den privatmæssige kørsel. Men du har ikke nogen beskatning. Og det er sådan set fordelen omkring splitleasing, at virksomheden betaler for din erhvervsmæssige kørsel, og du selv privat betaler for din private kørsel. Du kan finde alle biler som for eksempel den her Porsche Panamera, eller måske en helt ny bil, hvis du vil have det. Det er der også mulighed for. Det vigtigste her med omkring splitleasing er, at du undgår at blive beskattet af det. Vi sidder klar og venter på, at du ringer til os på 71 99 93 93, og så skal vi nok finde en rigtig fed bil til dig. Kan du have en god dag. Hej.